Hej og velkommen til en lille video, hvor vi igen ser på noget selvtræning. Den her gang, der skal vi se på den teknik, der i Taekwondo-verdenen hedder Jibi Pumok Chiki, eller svalestil. Det er en teknik, der udføres, der ser sådan her ud. Hvad er det lige, vi kan bruge den til? Og hvorfor er det lige, den her teknik, den er særlig interessant? Det ser vi på her. Okay, Jibi Pumok Chiki. Jamen, det er egentlig en opadgående blokering her med åben hånd. Og så er det en indadgående håndkantslag her. Og dem udfører vi på samme tid, sådan der. Så jeg står her. Der er også nogle steder, nogle klubber, hvor det er, man træner, hvor man har hænderne her fra det her udgangspunkt, og så kører ind der. Begge dele er egentlig lige rigtigt. Om lidt så vil I se hvorfor. Når det er sådan, at der kommer en modstander, jamen så kan jeg køre, hvis jeg står direkte og slaget kommer, kører min hånd op her, bare direkte, for at fange den her, og så kører den her hånd ind på den her side og går efter halsen. Og her kan I så se, at der står jeg faktisk, hvis det er, at vi lige prøver at dreje en lille smule, sådan, og Emma hun lige prøver at tage væk, så kan I se, at her der står jeg faktisk i en Jibi Pumok Chiki. Jeg står ikke over bagerste ben her, men jeg står over forreste ben, for det er naturligt at gå frem på den måde. Jeg kunne også godt have gjort det, hvor jeg gik ind her, og så kørte herover, og herfra kører hen ned. Og hvis det er, som lige prøver at dreje igen, så siger jeg, nu står vi så her, og du prøver at flytte dig en gang, så kan I se, at der står jeg faktisk i den samme stand. Denne her gang over bagerste ben. Og det kunne lige så vel også have været over vores ben. Det ville have givet mig en fordel i forhold til at dreje over en Totumsuki, når jeg skulle køre hen ned og have kontrol over hendes arm. Prøv at se igen her. Her. Der. Den kan jo bruges direkte på den måde. Men en af de helt store fordele ved den her teknik, det er, at jeg kan bruge den til at bevæge mig fra at være på den her side, til at være på den her side. Og omvendt fra at være på den side, til at være på den her side. Og det jeg gør, det er, når jeg står herinde, så den her hånd, den kører ned. Så jeg kører den ned til at lave min olgulmakke her. Så den kommer op her. Samtidig med det, så samler jeg lige mine ben, så jeg kommer lidt væk fra hende. Og så går jeg ned igen på den anden side her. Herfra skifter jeg hænderne her igen, så jeg laver min opadgående blokering. Og i det, den er kommet op, så kører jeg over og ned på den der side. Samtidig vil jeg lægge mærke til det skift, jeg laver heroppe. Der har jeg faktisk krydshænder. Og i nogle figurer har man sådan en bevægelse her. Og det er faktisk det, jeg gør her, hvor jeg kører rundt. På den der måde. Okay, det man så kan gøre, når man skal arbejde med den her, hvis jeg låner din arm med mig, det er at have en modstander, der står her. Prøv at stille dig i lidt længere stand. Sådan der, ja. Og så kan jeg lave det som en flow drill, hvor der er sådan, jeg øver selv det her skift fra den ene side til den anden side, og bare står og øver her og skifter mig på den her måde. Så jeg lige så stille bliver vant til at få lært min krop, min arm, hvordan de skal bevæge sig, i forhold til, at jeg skal skifte fra den ene side af armen til at være på den anden side af armen her. Og på den måde, så kan jeg ved at køre det og starte stille og roligt, og så køre tempoet mere og mere op. Så kan jeg lære min krop, hvordan den skal gøre, når jeg skal bevæge mig fra at være på den ene side til at være på den anden side. Og så kan jeg så senere sætte det sammen med nogle andre øvelser, som gør, at det bliver nemmere for mig at bevæge mig rundt om min modstander, når det er sådan, jeg står for en modstander, der kommer frem imod mig. Det var det, der var med i videoen for den her gang. Jeg håber, at du kunne bruge det, at det er noget, som du kan bruge at tage med til din træning. Hvis det var, så sørg for at klikke på, give et lille like hernede, eller klik på abonner, hvis ikke allerede du abonnerer på min kanal. Husk også at klikke på den lille klokke, sådan så at du får en advisering, når det er sådan, at der kommer noget nyt fra mig. Du er også meget velkommen til at smide en lille kommentar hernede. Herfra er der kun tilbage at sige rigtig god træning og rigtig god fornøjelse.